bright light. Said it gonna set my soul, gonna set my soul on fire. Så er Bip endelig kommet til Las Vegas. Vi står nu i hjernet af Søndens By på The Strip. Og lige om lidt skal vi hoppe ind i en taxa for at hoppe ud til CES 2010, verdens største gadgetmesse. Og for at give jer de bedste nyheder på siden, der har vi huden mig selv, har vi også Jeppe. Hej. Og bag kameraen, der er dig, Frederik. Goddag. Men nok præstation. Lad os komme ud og se på fede gadgets. Lad os smut. Yes. Viva Las Vegas. Viva Las Vegas. How I wish that there were more. Ja, yeah. Det er billeder fra hele nettet der, fra hele verden. Det er meget imponerende der. Nej, ja, nok er billeder at tage i hvert fald. Jeg kan se, det kommer væltende ind over. Real time. Fantastisk. CES er verdens største gadgetmesse. Her bliver lanceret over 20.000 nye produkter på 4 dage. For mere end 330 firmaer. Er det noget, vi glæder os til? Det tror jeg nok, vi gør. Yes. Skærme. Og jeg har tydeligvis bare trådløse skærme, 3D-skærme. Skarpe skærme og mega skærme. Det her, det er Panasonics mega store 152-tommer skærm. 4K opløsning, det er 4 gange større end det HD, vi har i Danmark. Du kan ikke købe den endnu, men du kan købe 103-tommer, hvis du har omkring 300.000 kroner. Den kan du få hjem. Og det vælger jeg meget gerne. De færreste ved det, David, men hver gang der er CES, så er der også formatkrig. For et par år siden var det Blu-ray og HD-DVD, i år er det 3D-krig. Dolby herinde, de har deres eget format, så er der et andet firma, der hedder Real D, som har deres eget format selvfølgelig. De to, de virker ikke sammen, og vi skal finde ud af, hvad Sony, Samsung, LG og alle sammen, hvad de satser på. Jeg tror på Real D, fordi Dolby, deres løsning er rigtig, rigtig dyr. Vi snakker $70 per 3D-brille, 400 kroner. Det er alt for meget. USB, is that correct? Yes. Sorry, please say yes to execute the command. Det her, det er Microsoft Sync, som de laver med Ford. Og du kan snakke til bilen her. Du trykker på en knap, og så siger du, spil musik, næste nummer, giv mig nogle rutevejledninger. Og ideen er så, at det gør den så. Uden du skal trykke på skærmen, eller uden du skal pille ved knapperne. Shuffle og... Skal jeg ingenting på lige... Den er gået... Shuffle all. Jeg tror, vi har snakket. Sorry, please say a command or say help. Jeg glæder mig til version 7.0 af det her. Ja, det tror jeg på. Applikationer til mobiltelefoner, det er noget, vi kender rigtig meget til. Men altså, programmerne til alle vores kære gadgets, som ja, fladskærm og til vækkeur og så videre, det bliver nu et kæmpe hit, kan jeg forstå her. Samsung har internet-tv, og nu har de lanceret apps til deres tv. Apps, det er sådan nogle små programmer, du kan downloade til skærmen, så du kan få Blockbuster ind i stuen, Netflix, Vudu. Det er alle sådan nogle videotjenester, hvor du kan hente det via nettet. Men du kan også få Sudoku, du kan få History Channel, du kan få DreamWorks, USA Today. Med de her apps, så vil du være i stand til at kunne få stort set alt det, du kan lide. Altså alt det, du har på din mobiltelefon, kan du få på dit tv. Du kan spille mod andre, du kan hygge dig, du kan få billeder. Jeg synes, det er ret fedt. Ja, jeg synes faktisk også, det fungerer rigtig, rigtig godt. Og det skaber jo helt klart også, desværre, et ekstra behov foran fjernsynet, så du lige bruger lidt ekstra tid foran din husalder. Jeg synes, det er fedt. Jeg synes, vi skal lave en Beep-app, så skal vi kunne se Beep på vores tv hele tiden. God idé. 3D var på sidste års CES meget, meget nyt, og planerne var sådan lidt mere ukonkrete, hvor de i år faktisk blev utrolig konkrete her på Sony-standen blandt andet. Sony har lavet deres egne briller. Der kommer i 3 mere eller mindre fancy farver. Det er pink, det er blå og det er sort. De kommer med en skærm, altså en 3D-skærm her i år. Og så er der jo PlayStation 3. Og Jeppe, hvad var det, Sony-repræsentanten sagde til dig om det? Det, de siger, det er, at alle PS3'er kan opgraderes til 3D. Det vil sige, alle dem, der er ude i de danske hjem nu, de skal bare have 3D-TV, så kører det. Hvad angår firmware-opdateringen til PS3, så kommer den meget, meget snart til. Jeg tror, at det er en måned eller to, muligvis kortere. Lad os komme i gang med at spille noget 3D. Heldigvis er der jo rigtig, rigtig meget spændende at se her på messen. Og vi er jo heldigvis ikke færdige nu, vel Jeppe? Der er 3 dage nu. Så I har rigtig meget glæde til at ud på bil. Og det er vi også. I den grad. Netop. Viva! Viva!